Så værsgo. Så fandt vi jo ud af, at vi kunne fange nogle ål i nogle dæk. Og Johannes og mig, vi fik jo fat i en del dæk, og fik dem lavet. Og dem lavede vi sådan, vi slog vulsen sammen, og så skar vi et lille hul i banen der. Og det var alle tids til at fange ål i. Men så velskæbende, jeg var nede og rødte de dækken der, så kom der en båd op på siden af mig. Og så siger jeg, hvad er I for nogle fyre? Ja, det er jo fiskerikontrol. Så siger jeg, det er sgu godt med jer. Det vil jeg have bevis for. Jamen, det fik jeg så. Så siger han, det du står og laver her, det er jo ulovligt, det du laver. Så siger jeg, det kan kraft det mit pas, siger jeg, for det har vi drevet i mange år, sådan. Jamen, vi skal have de navn og adressen. Nej, fandme nej, sagde jeg. Det kan ikke hjælpe noget, for det er noget bagl, det der, sagde jeg. For når jeg vil skæbnen så, at det kommer under en slags forurening, sagde de. Så siger jeg, hvad fanden mener I med det? Jo, de dæk der, de er forurenet. Så pæde de over på fyldplan, så sagde jeg til de unge mennesker der, så siger jeg, hvad så? Tror ikke, den forurener mere, end jeg gør, den fyldplads der? Det vil vi nu ikke snakke om, sagde han, for det er ikke vores spor. Så siger jeg, så må I fandme undskylde. Nå, men de fik min navn og adresse, og der gik en rumtid. Da jeg kom i land her, så sagde jeg til gutter, jeg er blevet taget af fiskerikontrol. Det er sgu løgn, sagde de. Nej, det er nok rigtigt nok. At jeg skulle fjerne alle mit dæk, jeg havde til at lægge derinde. Og det var noget, vi kaldte Dagnes hage, og det var fandme godt til ål dernede. Nå, så blev jeg sgu kaldt om til politiet, så siger den, ja, det er Lindgaard, det er taget for ulovligt fiskeri på Hornsfjord. Så siger jeg, hvad siger du, så kan du bevise det, at jeg er taget for ulovligt fiskeri? Jamen, det siger de jo. Jamen, så kan du bevise det? Nej, det kunne han ikke sådan. Han stod sådan lidt og tøvede lidt. Så siger jeg, når du ikke betaler lige 400, nej, det vil jeg fandme ikke, sagde jeg, for jeg vil have det undersøgt, det der. Nå, jamen så skal du i retten. Jamen det er da i orden, så går vi sgu i retten, sagde jeg. Og det gik lang tid, jeg sagde til gutter nede på havn. Nu skal jeg sgu i retten. Sådan og bagl, det passer. Når det kom sådan en tilsigelse, at jeg skulle møde om i Rødhusgade, om i retten der. Og jeg blev sgu sat på en stol derhenne i salen, og der sagde en hel strive af de her skribenter, og det er både for politi, og det er jo et, hvem det var. Så kom dommeren ind, så siger han, når det er Lindgaard, det er taget for ulovligt fiskeri. Hov, var der så en af damerne, der sagde, hvad er det for noget, det der en mand er taget for ulovligt fiskeri på Hornsfjord med bildæk, sagde hun. Hvad fanden er det for noget? Ja, det kan jeg nok vise, sagde jeg. Nå, men dommeren han blev så ved. Så siger han, Lindgaard, du er klar over, at det er ulovligt. Kan dommeren bevise det, at det er ulovligt? Han sagde sådan og tøvede lidt, og han bladede i nogle papirer. Så siger han, så vis mig lige, hvor det står skrevet. Det kunne han sgu ikke vise mig. Så siger han, ved du hvad, den sag der, den skal vi lige have undersøgt noget nærmere. Så du er faktisk fri, du kan godt gå, sagde han. Nå, men jamen, tak for det.